Her er Bettina. Bettina kunne godt tænke sig et nyt hus. Her har vi så Lars. Lars, han er arkitekt. Lars kan hjælpe Bettina med at designe hendes nye hus. Problemet er, at Lars kun kan tegne en skitse over huset. Men Bettina, hun vil se en stor model af huset, før hun betaler ydelsen. Nej, hvad skal du gøre? Bare rolig, Lars. Det kan vi nemlig hjælpe dig med. Ja, for vi er nemlig i gang med et mega fedt projekt. Skal vi fortælle dem, hvad det handler om, Emilie? Det er lige, hvad vi skal i jul. Vi vil nemlig via jeres bidrag producere en helt ny slags 3D-printer. Og ikke bare en normal 3D-printer, en ekstra stor 3D-printer, som kan printe objekter helt op til 1 gange 1 meter. For hvis Lars vil vise Bettina en 3D-skabelon af sit hus, så kunne det sagtens lade sig gøre på en nuværende 3D-printer. Problemet er bare, at huset kun vil komme til at se sådan her ud. Og det vil Bettina ikke få noget ud af. Fordi Bettina, hun vil se en stor model af sit hus, som havde noget, hun rent faktisk kunne forholde sig til. Derfor vil vi producere Danmarks største 3D-printer. Og selvfølgelig vil der være lidt ekstra ting til jeres med hjælp os med på vejen. Og jo større bidrag, jo større belønning. Og jo hurtigere vi får vores kapital ind, jo hurtigere vil vi kunne få vores printer i produktion, og jo hurtigere vil vi kunne få dem ud på markedet. Så hvad venter du på? Dette er noget, alle arkitekter og designer i helhed kunne nyde godt af. Så send os dit bidrag, og du vil løbende blive opdateret på vores fremskridt. Robot Unicorns. Innovation is in dimensions.